gonna be good in again, lad. It's gonna be a good one. Okay, jeg kan ikke se, hvor det er. Hvorfor kan jeg ikke se min egen webcam? Det er da mærkeligt. Jeg tror sgu ikke, jeg vinder. Jeg taber. Keep an eye on these guys. Well, that's a heavy car. Shit, Gavinius on the roll. He takes that on you. Du stod også til mig. Oh, jeg sidder med en spilbrød. Oh, shit, han der! Okay, jeg tror, jeg taber. Ja. Jeg har en, der er stor og hurtig. Sorry, bro. Bye. Oh, yeah, what the fuck, man? Hey, let's go slow down. That one hurt your mind, though. Oh. Der er flere chance for, at jeg kommer til at chok. Fuck, laver du flæk? Prøv at høre, Jakob, du kørte ind i mig, og så da jeg var ved at dreje til side, du myrdede dig selv. Nå, okay. Come on. Funny thing is, I don't even like these kind of games. Yeah, I'm a shark fire. Great job, but for film. Do a horn fire. Yeah, I'm a fire. Not only. Hello? Hi. Thank you. Oh, hey, we know that I have fucking love. Oh, that jump! Jake, that jump, he was... Hey, hold on, man. Jeg har ingen anelse, homie. Der kommer en gut, der ikke er... Ej! Jeg kender den vejen. Holy shit, man. Og jeg er nummer 5, så er det ikke en dårlig her. Ja, jeg er nummer 8. Er det 7? Det gør jeg så ikke. Jeg ikke mig selv. Jeg tror, de er sjovere, når man spiller 3 valg kun. Fordi så er man ligesom på samme niveau i stedet for det her. Holy crap. Nej, det gør ikke noget. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Men mig og Jakob crasher bare hele tiden. Det gør jeg da også. Ja, det er netop det. Lige meget. Det er sjovt nok, det her. Årh, oh, men... Hold kæft, det er wrecked. Kæft, den har ikke nogen handling, den har ikke. Wait a damn moment. Er jeg på forkert stykke vej? Shit, jeg kører helvede til. Jeg ligger på 6. plads nu. Ja, jeg er på den forkerte stykke vej. Åh, gud. Hvad sagde den? Jeg kom op fra 7 til 6. Nu er jeg på 7. Åh, gud, det er fordi...
Det er lige før jeg skal lave en 100% vej om. Tænk, jeg ikke kan lov at se kort. Jeg kan ikke få lov at se. Jeg kan ikke få lov at se kort. Ham der Django Mango der, han ligger lige så langt bagud til mig. Jeg ved ikke, hvor han er. Hvor er det godt, Mike? Jeg er også forkert nu. Ja, det er fordi jeg ved ikke, hvor heldig jeg tog på forkert turn. Come on! Det her ligger jeg godt op. Jeg er oppe på broen! Why didn't I crash my car again? Oops. Oh, nej, det er god for mig. Jeg kan ikke komme af. Så kørte jeg herop. Frank, vi er to nu. 10 times. Okay, 10 times. Vi skal den vej, Frank. Nej, jeg er væk til det der. Så bliver jeg op med den tvivl. Don't make it to the finish line, I'll be lucky. Vi skal vende, når vi er der, så skal vi en anden vej, Frederik. Nej, ikke under mig. Vi er ude i løbet nu om 5 sekunder, jeg gør i hvert fald. Ja, det er det også. Son of a bitch. Damn, two people made it. Jeg startede på 5. og endte på 5. Come on. Selvlig crash er vi. Yay, jeg er i hvert fald taber nummer 1. Welcome back to Free Burning. Take mig. Okay. Oh, vertical tech now, bitch. Jeg ved ikke, hvad fuck det er for en bil, jeg kører i. Jeg ved heller ikke, hvad en bil, jeg kører i. Du får en radar i, tror jeg. Er det? I hvert fald vand og vand, jeg kører i. Jeg har ikke kørt ind som ræs. Jeg har ikke kørt ind som Jeg har bare fået vand og vand til det. Det er sådan, ja, nu kører du i den her. Jamen, det var ikke den, jeg kørte i før. Ja, fuck dig, du kører i den her. Ja, det er den samme min. Okay, vi kører i samme bil, alle sammen. Oh, what the fuck? Hvad laver du, Frederik? Jeg følger med nogen, jeg tror, der ved, hvad de laver. Det er mig, det er mig. Som for eksempel dig. Ah, oh, crap. Jeg kører ikke her. Hvad skal vi nu? Jeg gider ikke lave race. Jeg Nah. There it is. Yada-dee-yada-da. Watch out for these guys. Why?
All them people disconnected. Losers! Losers! Critters! It's going on YouTube.